Du har nu følgende valgmuligheder. Tryk 1 for ældre, sundhed og handicap og psykiatri over 18 år. Tryk 2 for jobcentret. Tryk 3 for ydelsescentret. Tryk 4 for teknik og miljø. Tryk 5 vedrørende børn. Tryk 6 for kultur, bibliotek og borgerservice. Hvis du ikke foretager et valg, viderestilles du til Næstved Kommunes omstilling. Det er omstillingen. Goddag. Du taler med Lars fra noget, der hedder frihedsaktivisten.dk. Jeg vil høre, om du kunne stille mig om til en person, der har noget at gøre med sundhed i kommunen. Ja, et øjeblik. Tak. Sektionssekretariatet, det er Lotte Nielsen. Ja, goddag Lotte. Du taler med Lars fra noget, der hedder frihedsaktivisten.dk. Vi er ved at lave en undersøgelse om trivsel og sundhed i kommunerne. Så jeg vil lige høre, om jeg vil stille dig nogle spørgsmål. Ja. Det er nemlig sådan, at vi gerne vil sikre os, at du ikke er i fare for at få brystkræft. Derfor vil jeg gerne spørge dig, om du sluger sæd under oralsex, fordi et studie fra North Carolina viser, at det nedsætter risikoen for denne kræfttype. Så vi vil gerne høre, hvor tit du ligesom gør det her, altså sluger sæd. Hallo?